My name is Abraham. I live in Kano. I was 12 years old when I lose my hands. It's the rebels. Yeah. They tied my hands like this and set fire on it. And burned my hands. Flying Star. I play for Flying Star, Sierra Leone amputee football team. Yes, I'm playing for Flying Star. Then I like football, you see, because it encouraged me not to sit down lowly like this, keep on thinking, imagine what of things was passed with me, you see. So I'm happy with the football team, you see, because I have friends, encourage me, we meet together, then we can play, you see. That's why I like football, yes. Flying Star, we started Flying Star just after the war, 2001 to 2002. Yeah, we started Flying Star, but at that time, I was a little small boy because I got my problem at the age of 10, at the year 1998. Yeah, I stepped on the landmines. Yeah, so the landmines chop up my feet. I love football, I love sport, especially football. I love football because football can do so many things. Football can bring peace in the country. Football can bring development. Football can employ lots of people, job opportunities. Like for us, the disabled, football gives us courage because we are thinking that we have lost because we lost our leg, we lost our hands. We think that everything is lost. But when we put ourselves in football, when we concentrate ourselves in football, most of the people come close to me to talk to us because we are people we are thinking that we don't have chance to play football with one leg. But when you come and see us playing football, you will be touched in your heart. En fantastisk følelse at være tilbage. Jeg kan godt mærke, at jeg har en lille frustration boblende i, at jeg ikke kan genkende sådan specifikt, hvor det var, vi boede og se huset. Men det, altså, det var bare fantastisk at være tilbage. Det er her. Jeg tænker, det var flot, vi fandt det. Det ligner slet ikke sig selv. Det ligner slet ikke det hus, jeg voksede op i for 7-10 år. Ja, vi spiller fodbold her rigtig, rigtig meget. Mine forældre havde været der, og min søster havde været så derovre. Vi er i Sierra Leone i 3 år, og skulle egentlig have været i 4 år, men vi bliver evakueret. Vi bliver evakueret hjem, og så siger min mor, vi skal om 2 dage, så rejser vi tilbage til Danmark. Og jeg tager faktisk ikke med, fordi jeg skal være hernede lidt længere tid, så jeg tager afsted med jeres far. Og det er bare at komme afsted, fordi at krigen er ved at stille og roligt at starte. Velkomst, jeg kom op til drengene, og de stod alle sammen klar til at give mig verdens vildeste velkomst, og så allerede så meget gejst fra starten, og livsmodet, det smitter bare af. Da jeg fik muligheden for at blive ambassadør for Flying Star Amputees, ser jeg ind i jer som det første
i kvæg af, at jeg hørte deres historie om, at der var nogen, der spillede fodbold på et ben i Sierra Leone. Det gik ligesom lidt op i en højere enhed. Jeg er selv amputeret, og jeg har boet i Sierra Leone. Der var rigtig, rigtig mange ting, der tiltager at sige, okay, hvis der er noget, jeg skal gøre for andre mennesker, jeg kan bidrage, så må det være det her. At se nogle mennesker med så meget engagement og så meget passion for det, de gør, er rigtig, rigtig inspirerende. Ikke kun for mig, men jeg tror inspirerende for alle. Når man er handicappet i Sierra Leone, så er man nederst i hierarkiet, hvis man kan sige det på den måde. Altså, de kår, der er i QB, er slum. Det er, man lever i kloakken. Man lever med rotter. Altså, det er virkelig bunden af bunden. Og der er virkelig mange i Sierra Leone, der lever på den måde. Og det er skræmmende. Altså, der er ingen, der burde leve sådan. Men vi kommer ud til anden halvleg her i kampen mod Hvidovre, og så ved jeg det nu. Og så kan jeg ikke huske mere, så har jeg kun fået fortalt, at der lige pludselig lyder et kæmpe brag. Jeg ligger på Hvidovre, indlagt på hospitalet et halvt år, og det var en sur tid, både for mig, men også for min familie, for jeg var ikke et særligt godt menneske, og den positive Jonas, som de plejer at kende. Men jeg gjorde mine ting, og jeg kunne mærke stadig, at det blev bedre, men samtidig lå jeg stadig i min sygeseng, og jeg har ikke engang på det tidspunkt rigtig prøvet min protese første gang. Og det var jo banebrydende, da jeg kom op på en protese første gang. Det var sindssygt. Det var en kæmpe smerte, og det første jeg tænkte var, at det egentlig kunne være lige meget, fordi at så ville jeg egentlig bare hellere være i en kørestol. Jeg arbejder i dag med socialt udsatte unge i et boligområde i Valby, og er virkelig glad for mit arbejde. Arbejder rigtig meget med at være rollemodel, kvæg af det, jeg selv har været igennem, men også bare at prøve at give de unge nogle perspektiver på deres liv. Vi holdt workshoppen for spillerne i FANTs hovedkontor, og udgangspunktet var at arbejde med deres indre motivation og deres passion for fodbolden til at udvikle synet på handicappet i Sierra Leone. Det skal starte hos dig selv, hvis du vil have, at et helt samfund skal ændre deres syn på handicappet, så skal det starte med, at du selv ændrer dit syn på dit eget handicap. Flying Star Amputees, de ambassadører for handicappet i hele Sierra Leone, de skal vise igennem deres passion, hvad man kan med et handicap, fordi de kan noget helt unikt. På samme måde som jeg er rollemodel for Flying Star Amputees, der håber jeg på, at de kan være rollemodeller for hele Sierra Leone, og for den sags skyld også for hele verden. De kan igennem deres passion for fodbolden vise, at handicap det er noget, man har, men ikke noget, der definerer en. Here in our country, it is difficult to sponsor us because they don't have respect for disabled. They don't have respect for us. They want us to go to the street to beg. For us, we are not beggars. We depend on sports. I believe we have strong belief in that sports will one day change our life.